I denne video vil jeg bevise, at den fuldstændige løsning til den logistiske differentialligning y mærke lige med a gange y gange m minus y, hvor a og m er to positive konstanter, at den fuldstændige løsning til den er den trivielle løsning y lige med 0, altså 0-funktionen, og så de funktioner, der kan skrives på den her måde, hvor c er en arbitrær konstant, det vil sige, at c kan være et hvilket som helst reelt tal. Beviset falder i to dele. Del 1 kan vi kalde eksistensdelen, hvor vi kontrollerer, at 0-funktionen er en løsning, og at de funktioner, der kan skrives på denne her måde, er løsninger til differentialligningen. Det kontrollerer vi ved at sætte dem ind i differentialligningen på højre og venstre side og se, at det går op. Anden del af beviset er entydighedsdelen, hvor vi viser, at der ikke er andre løsninger end dem herop. Del 1 er beviset. Vi skal altså kontrollere, at de her funktioner rent faktisk er løsninger til den logistiske differentialligning. At kontrollere, at nulfunktionen er en løsning, det vil jeg overlade som en øvelse. Så jeg vil kaste mig over denne her og tjekke, at det rent faktisk er en løsning til differentialligning. Så jeg starter med at indsætte på venstre side af differentialligningen. Så i stedet for y, så indsætter jeg altså funktionen her, og så skal jeg differentiere den. Og når man skal differentiere en brøk, som det her jo er, skal man lige huske på regnereglerne for at differentiere brøker. Og der siger regnereglen, at hvis vi har en funktion, der er en brøk af to funktioner f og g, ja, så differentierer vi den ved at sige tælleren differentieret gange med nævneren minus, og så er det tælleren uændret gange nævneren differentieret. Og så skal det hele divideres med nævneren kvadreret, altså nævneren i anden. Så det gør jeg lige. Sådan, lad os kigge efter. Så vi skal starte med at differentiere tælleren, altså m differentieret. Og så skal vi gange med nævneren uændret, der er gjort her. Husk at sætte parentes. Minus, og så skal tælleren være uændret, og nævneren skal differentieres. Og så skal vi dividere med nævneren kvadreret, altså i anden. Sådan. Så skal vi lige se her. M differentieret. Nu var m jo en konstant, og når man differentierer en konstant, så giver det 0. Så her står altså 0 gange parentesen her, men det giver jo 0 det hele. Så det her led, det falder simpelthen væk, og tilbage står der bare det andet led, divideret med tælleren, som der står her. Og nu skal vi så differentiere den her parentes. Og det giver det her, fordi når man differentierer en toledet størrelse, som vi jo har her, så skal vi starte med at differentiere det første led. Det er jo 1, som er en konstant. Når vi differentierer en konstant, så giver det 0, så det forsvinder. Og når vi differentierer den her, ja, så får vi det her. Og der kan man måske lige huske, at der er den her regneregel, at når vi differentierer e opløftet i en konstant gange med x, ja, så er det konstanten gange med e opløftet i k gange x. Og hvis der står en konstant faktor udenfor, ja, så skal den bare ganges på differentialkvotienten. Så det er faktisk det, vi har gjort her. K'et her svarer til minus a gange m. Så det skal bare udenfor her, minus a gange m, og så gange med den konstante faktor c. Sådan. Så skal vi bare gange m ind i parentesen. Sådan her. Minus m gange minus am, det er am i anden.
og så kommer de andre faktorer på os. Så kan vi ikke gøre meget mere. Det er altså, når man indsætter y på venstre side i differentialligningen, så ender vi op med det her. Med det her udtryk, og nu vil jeg så gøre det samme med højre siden af differentialligningen og se, at vi ender med det samme udtryk. Så går vi til højre side af differentialligningen, altså a gange y gange m minus y, og indsætter i stedet for y her og her, indsætter brøken. Det er det, jeg har gjort her. Sådan. Så skal vi bare have ganget, altså reduceret lidt. Og nu skal jeg altså gange ind i parentesen her. Så a gange m gange det der m. Det er jo am i anden, og det hele skal divideres med den her. Så skal jeg også gange ind på det andet led i parentesen, men det er jo så a gange m, altså am i anden. Og så skal jeg huske, at når man ganger brygger sammen, så skal nævnerne også gange sammen. Så alt i alt så får jeg altså det her. Så lad os lige se på det. A gange m, det er de am i anden, der står her, og divideret med nævneren. A gange m, am i anden, og de her to nævnere skal gange sammen, så det bliver parentesen her kvadreret. Så vil jeg gerne reducere mere. Nu har jeg to brøkker her med forskellige nævner. De har ikke samme nævner, så jeg skal lige lave fællesnævner. Og fællesnævneren, jamen det kunne faktisk være den her. Altså parentesen i anden. Her står parentesen kun én gang. Så hvis nu jeg forlænger denne her brøk med 1 plus c gange e opløftet i minus amx, jamen så får jeg samme nævner som her. Så jeg skal altså gange den her brøk i tæller og nævner med 1 plus c gange e i minus amx. Det er så det, jeg har gjort her. Så her har jeg ganget med parentesen i tælleren og i nævneren. Det er derfor, der står kvadreret nu. Og det ændrer jo ikke brøkens værdi. Og den anden brøk er uændret. Men nu har de to brøkker samme nævner, så nu kan jeg sætte dem på fælles brøkstreg. Og jeg husker, det her minus, der står her, det kommer så op og stå her. Og nu kan jeg så se, hvis jeg ganger ind i parentesen her, så står der a gange m i anden gange 1. Men det er jo a gange m i anden. Og her står der minus a gange m i anden. Så de to går faktisk ud, og tilbage står bare a gange m i anden, og så gange ind på det her led. Det er det, jeg har her. Så a gange m i anden gange det her. Og nu kan jeg jo se, at det er jo lige præcis det samme, som jeg havde heroppe. Så nu har jeg altså vist, at når jeg sætter y lige med det her udtryk ind på venstre og højre siden af differentialligningen, så får jeg det samme udtryk, og det betyder så, at det her rent faktisk er en løsning. Så det var første del af beviset. I anden del af beviset skal vi vise, at der ikke er andre løsninger end nulfunktionen og de funktioner, der kan skrives på den her måde. Så med andre ord kan vi sige, at vi skal vise, at enhver løsning kan skrives på den her måde. Eller nulfunktionen. Så nu slår vi ned på en vilkårlig løsning til differentialligningen. Så nu lader vi y være en hvilken som helst løsning. Ikke nulfunktionen, men ellers en vilkårlig. Så vi ved altså, vi antager om y og x, at den er løsning til differentialligningen. Og så indfører vi en hjælpefunktion. Vores mål er at vise, at funktionen y kan skrives på den her måde. Og der har vi brug for hjælpefunktionen. Vi kalder den for z, og den skal være lige med 1 divideret med vores vilkårlige løsning y. Vi kan også skrive det lidt kortere på den her måde. Altså at z
er lige med en y'ende del, og det er jo så ens betydende med, at y er lige med en z'ende del. Så det vi så vil gøre ved den her hjælpefunktion, det er, at vi vil starte med at differentiere den. Så vi skal differentiere en brøk. Z var jo defineret som 1 over y, og når man skal differentiere en brøk, så skal man huske på regnereglen for at differentiere brøkker. Så når vi differentierer brøkken f over g, så starter vi med at differentiere tællerfunktionen og gange med nævnerfunktionen minus tælleren gange med nævnerfunktionen differentieret, og det hele divideret med nævneren i anden. Så det gør vi lige. Så får vi den her. Tælleren er 1, den skal differentieres gange med nævneren, minus tælleren uændret gange nævneren differentieret. Og så er det hele divideret med y i anden. 1 differentieret er jo 0, så det første led her giver 0. Så alt i alt har vi altså, at det bliver y differentieret, eller har sagt minus y differentieret divideret med y i anden. Så udnytter vi, at y er en løsning til differentialligningen, så vi ved, at y mærke, altså y differentieret, kan skrives på den her måde. Så det gør vi. Sådan. Så i stedet for y mærke, så skriver jeg a gange y gange m minus y. Det der er skrevet her. Husk minuset foran. Så det næste vi gør, det er, at vi dividerer y i anden op i tælleren. Y divideret med y i anden, det er det samme som 1 divideret med y, og resten er uændret. Så ganger vi ind. Jeg må hellere ned på næste linje. Så minus a gange en y'ende del gange m, det er det, jeg har stående her. Og minus a gange en y'ende del gange minus y, jamen minus gange minus, det giver jo plus. Og en y'ende del gange y, det giver jo 1. Så alt i alt står der altså bare a tilbage. Så, så har jeg her. Der har jeg udnyttet, at en y'ende del er jo det samme som z. Det var jo sådan, jeg definerede min hjælpefunktion. Z skulle være 1 divideret med y. Så der skifter jeg bare i stedet for 1 over y, skriver jeg z. Men hvad har vi så stående alt i alt? Hvis jeg læser z mærke er lige med, der er lighedstegn hele vejen, er lige med minus a gange m gange z plus a. Så i virkeligheden står der jo, at z mærke er lige med minus a gange m gange z gange plus a. Men det er jo en differentialligning, vi kan genkende. Det er jo sådan en her. Den er jo af den her type, altså et tal gange y. Y mærke er lige med et tal gange y plus et andet tal. Det står der her. Z mærke er lige med et tal minus a gange m. Det er jo bare et tal, det er jo bare en konstant. Gange z plus et andet tal a. Så det passer herop. Nu skal man ikke lade sig forvirre, at de her a'er hernede er jo nogle andre end dem, der er heroppe. Og at der står z mærke i stedet for y mærke, det er jo bare fordi, vi har kaldt funktionen her for z. Men alt i alt så har vi jo, at vi kender løsningen til den her differentialligning, den står her. Så nu skal vi bare lige have det oversat til vores funktion. Så der hvor der står b i differentialligningen heroppe, det b der, det svarer jo til vores a. Og det b, det a der står heroppe, det svarer jo til minus a gange m. Så hvis lige vi skriver det til at hjælpe lidt her. Så vi lægger lige en lille note, at a er lige med, eller
a svarer til minus a gange m, og b svarer til a. Så kan vi jo prøve at skrive løsningen op her. Så får vi nemlig, at z må være lige med minus b, står der oppe i sætning 2. Så det er altså minus a divideret med a, men det svarer jo til minus am hos os, plus en konstant gange med e opløftet i a, og hvad svarede a til hos os? Det var minus amx. Sådan. Så nu har vi prøvet at oversætte den der løsning til vores notationer her. Så alt i alt har vi altså, at vores hjælpefunktion z kan skrives på den her måde. Det er lige en lidt pænere skrift heroppe. Og sådan. Så lad os skrive lidt om på det. DA og DA, de kan forkortes væk. Så der står sådan her. Og der var også et minus og et minus der, der går ud. Så alt i alt, så får vi altså, at z er lige med 1 divideret med m, plus c gange e opløftet i minus a mx. Så skal vi lige huske tilbage på, hvad var z nu egentlig? Z, det var jo 1 divideret med y. Så i virkeligheden, så har jeg altså nu, at 1 divideret med y er lige med det her. Z er lige med det her, og z var det samme som en y'ende del, så en y'ende del er lige med det her. Men det er jo ens betydende med, hvis nu jeg ganger med y på begge sider af lighedstegnet, så er det lige med det her. Jeg ganger y på herover, skal jeg huske at sætte parentes. Og så kan jeg, for at isolere y, kan jeg jo så dividere på begge sider af ligningen med hele parentesen her. Så det ser sådan her ud. Og så kan jeg forlænge brøken herover med m. Jeg kan gange med m i tæller og nævner. Det ændrer jo ikke brøken. Så jeg har altså, at det hele er ensbetydende med. Så her har jeg ganget 1 med m, det er bare m. Og når jeg ganger en mtedel med m, så får jeg bare 1. Og så skal jeg huske at gange det andet led her med m også. Og så er jeg faktisk ved at være der, fordi det der er jo ensbetydende med, at y kan skrives på den her måde, hvor konstanten, hvis vi nu kalder m gange med c, c var jo bare en vilkårlig konstant, og m gange c er jo bare en anden vilkårlig konstant, så den kan jeg kalde for c1, eller jeg kunne også bare kalde den for c, som der står heroppe. Det er jo en arbitrær konstant. Så nu er jeg sådan set færdig med sætningen. Nu har jeg vist, at for en vilkårlig løsning y til differentialligningen, har jeg vist, at jeg kan skrive den på den her form, som den fuldstændige løsning, som jeg postulerede var den fuldstændige løsning. Så nu er jeg færdig.